At foretage og formulere en velstruktureret analyse er en akademisk kernekompetence. I den her film vil jeg give dig et meget forenklet bud på, hvordan analyser, uanset hvor de forekommer i en akademisk opgave, kan bygges op. For du skal naturligvis analysere på den måde, den akademiske tradition på dit eget fagfelt forudsætter, men du kan måske bruge forslaget her som udgangspunkt. Ordet analyse er sammensat af det græske ana, som betyder fra før eller fra tidligere, og lysis, som betyder at opløse eller skille ad. Du analyserer, eller man kan sige undersøger, altid et eller andet. Det kan være teori, empiri, data, bekendtgørelser, det kan være artikler, artefakter eller ja, alt muligt andet. Du analyserer, altså argumentationens belæg, gendrivelser og rygdækninger, for at kunne vurdere deres anvendelighed og styrke. Og så analyserer eller undersøger du altid med noget. Det kan også være nogle metoder, teorier eller begreber. Det du analyserer og det du analyserer med, skal du redegøre for før analysen. I illustrationen her viser jeg den mindst mulige analyse.